Hej, jeg hedder Ole. Denne gang vil jeg gerne vise dig, hvordan du kan hente og begynde at bruge appen, der hedder Dropbox. Dropbox er en såkaldt sky, hvormed du kan gemme dine filer og fordele dem til andre. Jeg vil først gå ind i App Store, som jeg har her for oven, og søge efter appen Dropbox. Så jeg trykker fra neden til højre i søgefeltet og trykker oppe i selve søgefeltet og skriver Dropbox. Den er dukket op øverst på min liste her, så jeg vil trykke på den øverste. Og den jeg gerne vil have fat i, det er den øverst til venstre. På den vil der stå hent og senere installere. På min er der vist det her skysymbol, fordi jeg har haft den downloadet en gang tidligere. Så det trykker jeg så på. Men du skal trykke på hent og senere installere, hvis du ikke har haft den før på din iPad. Jeg har nu trykket på den, og du kan se, at der kommer en cirkel frem, der efterhånden vil blive fyldt. I mellemtiden kan jeg lige lukke op for beskrivelsen her, så vi kan kigge på den. Et centralt sted til dit arbejde. Adgang til dine filer. Det er værd at nævne, at når du har en Dropbox-konto, så kan du få adgang til dine filer alle steder i verden på en hvilken som helst computer eller tablet, som har en browser, og det har de fleste. Jeg siger OK ude til højre efter at kigge på billederne her. Og du kan se øverst til venstre, at nu står der, at det er en gratis prøve. Nå, den er ikke helt færdig. Det vil sige, der er den nu, og nu kan jeg åbne den. Det vil jeg nu ikke gøre. Jeg trykker på hjem-knappen for at få min normale hjemmeskærm frem igen. Jeg vil holde fingeren på Dropbox-ikonen her og trække den ned i min dock, således at jeg har adgang til Dropbox fra alle hjemmeskærme. Det er ligegyldigt, hvilken af dem jeg er på. Nede i docken kan jeg åbne for den. Nu trykker jeg på ikonen Dropbox der. Og så får vi nogle muligheder. Vi kan logge på med Google. Det gør jeg aldrig. Eller jeg kan oprette en konto. Og som det tredje, kan du ned og se, at der er en mulighed for at logge på, hvis du allerede har en konto. Jeg vil nu lade som om, jeg ikke har en konto og oprette en ny. Derfor bruger jeg knappen i midten, der hedder Opret konto. Den skal have et navn. Det kunne så passende være mit. Nu har jeg skrevet alle de fornødne data for at oprette en konto. Så jeg trykker på knappen Opret konto, og så går der et øjeblik. Jeg skal acceptere servicebetingelserne. Der vil jeg anbefale dig at læse dem igennem, inden at du accepterer dem. Og når du har gjort det, hvis du så vil acceptere at få sådan en konto, trykke på knappen Jeg accepterer. Det er det, jeg gør nu. Så dukkede der et valg op, nemlig at jeg kan prøve den gratis i 30 dage, eller jeg kan fortsætte med en basic konto. Det koster omkring 900 kroner om året, hvis du vil have en af de større konti, som der står der, 1 terabyte. Det står i teksten. Men jeg vil anbefale at starte med den gratis konto, hvor du får 2 gigabyte. Så jeg trykker på den nederste, der hedder Fortsat med Basic 2 GB. Nu får du muligheden for at uploade dine billeder. Der kan du bare vælge at springe over, fordi begynder du at fylde rigtig mange billeder i, kan du hurtigt få fyldt 2 GB op. Og det næste beskriver, at du kan forbinde en computer
Det vil jeg i den her forbindelse springe over. Så der er en knap til det øverst til højre. Dropbox vil gerne have lov at sende dig meddelelser. Lige nu vil jeg tillade det. Det er noget, jeg kan ændre senere, hvis jeg ønsker det. Og så er Dropbox faktisk klar til brug. Der er noget information i den her. Jeg trykker på den, og så henter den en PDF-fil. I kommende videoer vil jeg vise dig, hvordan du kan bruge Dropbox. Hvis du kunne lide den her video, så vær rar at trykke på like, og du må også gerne dele den. Du kan også abonnere på alle mine videoer, der er omkring 60. Tak fordi du kiggede med.